Hvad har du at sige til det forsvar med Barack Obama? Jeg tror sgu lige, jeg har at sige. Min mor stinker. Og hun kan lide. Sig det, mand! Ja, det kan hun også. Kan du lide tissekone? Hvad? Kan du lide tissekone? Ja. Hvad har du så til dit forsvar, Johnny? Flåmels. Og nu til. Dejligt. Musik for hjertet. Kan jeg gøre det? Det er hyggeligt, hva'? Kraft det mere, mand. Der lukker den i. Hold kæft, nemlig her. Nå. Sudo anus på din lærer. Lego. Hvad? Lego er på. Hvor? Lego står lige nu på Facebook. Nej, nede på Skype. Lego. Jeg kommer til at slå med tyggegummi. Det var ikke engang med vilje. Det hang bare fast. Jeg boller min mor. Hvorhen? I øjet, eller hvad? Nej, i sengen. Hvilken hul putter du den ind i? Jeg putter lige ind i skeden. Putter du den ret ind i skeden? Ja. Dejligt! Nå, jeg hælder lige noget tyggegummi, jeg kommer til at slå min anden tyggegummi. Det er bare her med slik. Fanden, så er du bare noget slik? Det sgu da meget bedre. Min mor smager meget bedre. Så er det mig. Så er det mig. Igen og igen og igen og igen. Det bliver altid grimmere. Ja. Jeg er mega. Lex. Damer. Og hvis I ikke kan læse, så står der ekstra professionel. Kan I se? Nej, man kan ikke se. Ekstra professionel tyggegummi. Det er sådan, man tager. Derfra den. Man tager 2 tyggegummi. Så har du 1 mere. Så har du 3 mere. Og kæft, hvis jeg Smager? Nej. Det er sagt, Johnny. Det er sgu dejligt spurgt mig. Men hvordan ved du, hvordan pindsvin boller? Du knækker den hårde noget af og putter den op i numsen. Læg. Det er dejligt. Jeg tænker faktisk lige på det nu. Skal vi stoppe nu, eller hvad? Nej. Ved du, hvordan høstenåtter smager? Ja. Hvordan var det det? Det smager sådan set ligesom banan og med 2 dejlige plommer. De smager af kød og lidt spærre. Men det er kun i hverdag. Godt, det med hverdag. Vil du dø? Kan du langt se, så kan du. Kan de pølser? Hvad er det, kom? Hej, Anders.
Det gør vi lige 2 sekunder. Nu sidder vi og snakker med Anders Eber i telefonen, og det er meget spændende. Hvad siger du? Kommer ind på stationen. Hvornår er du der? 2 minutter. Så skal jeg sgu da løbe hurtigt. Så løb. Er det bare... Kan du ikke komme om til os? Jeg aner ikke, hvor du bor. Kom på de der... Ørbækvej. Kan du holde din kæft? Ja, Ørbækvej. Jeg aner ikke, hvor du ligger. Hold på de der... Bare gå op til skolen. Hold din kæft nu. Op til Præstlønskolen. Bare gå derop, okay? Jeg skal lige have noget æde for dig. Så tag noget ad, og så kom op på skolen. Ja. Og så skriv, når du har fået noget ad. Og det må ikke være mandariner. Nej, jeg går også ind på hjørnebær. Jeg skal bare komme ned til det her kryds. Så synes jeg nok lige, du strammer den lidt. Ja, men vi ses. Hvad? Ja, vi ses. Ses. Det var Anders Eber Hassensen. Det er dernede, ja. Godt så. Så er vi enige om det. Men i hvert fald på nuværende tid. Så er det meget, meget hyggeligt at have fluemist. Okay, kæve. Kan I se, vi har drukket det. Det hele. Og kiks. Og hvis I ikke ved, hvordan en kiks ser ud, så skal jeg vise, hvordan en kiks ser ud. Det er en kiks. Smag. Okay, den tager jeg senere. Jeg lægger den her. Og det her, det er en strasbold. Det skal du snakke. Shit, man. Det er sådan en bold, du får straser i. Hvad har du at se til forsvar? Med Anders Fogh Rasmussen og Lars Løkke Rasmussen. Anders Fogh Rasmussen skulle være en dejlig minister, men Lars Løkke er et kæmpe sving, så han må nødt til at overtage tronen. Er det sådan, du virkelig føler? Ja, det er sådan, jeg føler. Jeg synes, du har en god medfølelse. Men jeg synes, det er noget svineri, at alle vores præsidenter, eller hvad det hedder her i Danmark, at vi ikke kan få popcorn, når vi er i biografen. Ja, i skolen. Kræftet med ringe. Men det kommer i skole, og vi skal ud og se en film, og vi siger, det er bare piller plus. Og vi kan ikke få popcorn eller sådan, så dem du har penge, det er bare for at ringe. Nå, men, hold din kæft. Nå, men, udover det, så jeg vil sige, det er noget svineri, at alle præsidenter hedder Rasmussen til efternavn. Det er bare for dårligt. Hvad har du at sige til det med Rasmussen? Det er kraftigt med lort efternavn. Hvorfor fanden kunne jeg ikke bare hedde Jakobsen? Og Kærgaard. Ja, fanden Og ja. Jakobsen. Fanden ja. Ja. Det med Perker og dem der. Hele bunden. Kom fandme fra Danmark. De er nogle fucking indvandrere. Ja, fanden. De render her og går, render og går, render og går. Ja, fanden ja. Render og går, render og går. Ja, de kommer her i Danmark. De ved ikke, hvad de skal lave her i Danmark. De kommer, og så søger de pik, og så tager de sted igen. Ja. Og 10 sekunder. Det er dejligt. Og nu skal jeg have en tykker med mere. For nu er det ikke så stærkt længere, som det var for en time siden. Kan I se, hvad der står? Og det er der, man skal kigge. Det er rigtigt. Drenge! Og piger, der skal med her. Husker, vi ses om 2 sekunder igen. Så er jeg her igen. Hej. Jeg tror ikke, det er sådan der. Jeg er Nikolaj Jakobsen. Seriøst, er det dig? Fandme. Det er dig, de kalder kold skole. Så det er faktisk, det er der er så kold rundt, når du går ned i byen. Wow, nu kommer kold skole. Løb. Fandme. Mor, det er mor. Okay. Det er fair nok, det er fair nok. Super fair. Har du ikke prøvet det, hvor du bare får... det er rigtig boller. Tror det er kraft, det med er rigtigt. Du får det bare. Ja, Det er bare underligt. jeg er kraft det med, mand.
Bare lige stramme bukser, det siger bare lige ind i brødene. Masser af hele brødene. Du mener regn. Regn, ja. Din Men også lige. Hvor grim er du for en skala fra 1 til 9? Nå. Du skal faktisk sige fra 1 til 10. Og dig, når der er 0. 1. Jeg synes selv, du er 44. Ja. Du lægger sgu lidt højt op. Men det er fandme. Nej. Nu skal jeg fortælle jer lidt om Coca-Cola. Coca-Cola. Det er en ret venlig teknisk fejl. Det er en rigtig dejlig drik, og det er det bare. Fordi at Coca-Cola her kan se næringsindholdet. Kan I se? Okay. Energi 139 kal. 7%. Ja, 7%. Det er meget i Danmark. Sukker 65 g gram. Gruppe. Gram. Så den god. Nej. 39%. Det er også meget i Danmark. Det er rigtig meget. Fedt. 0,0%. Mættet fedt. 0%. Natrium. 0%. Og så er det pandai! Hvor er det vildt, man. Man kan få en 2 kroner eller 1 krone for det her. Ingenting betyder det sjovt. Hold nu kæft. Fuck! Jeg ramte dit hår. Jeg kunne ikke se mig. I'm like the real lover. Don't be afraid. Det kan ikke spises. Gider du godt, at du selv får en skop til min stol, hva'? Nu skal jeg høre noget sejt. Har du lige sådan en skid på mit værelse? Nej. Okay, jeg har. Hej. Bare gå nu. Okay, så står der lige videoen inde på YouTube. Hvad? Ja, det skal jeg nok. Hvad? Jeg skal nok gå nu. Ja. Okay. Jeg ses. Bil. Jo, vi ses senere fra... nu det. Okay. Sæber og Grimhug.